4. Det er mig, der er nummer 4. Er der lyd på dig også, Dennis? 4. 4. Det lyder som om det. Er der ikke hul igennem der, ikke? Kan I høre Dennis også? Fordi jeg er høj, kan jeg høre, men det er ikke mig, vi skal høre på hele tiden. Velkommen her til næste punkt på scenen. Jeg har glædet mig. Det er jeg også. Det er dejligt. Det er fedt at være tilbage efter lang tid, ikke? Ja. Det er næsten ikke til at tænke på. Jeg hedder Marie Herstrup Sørensen, og jeg er til daglig formidler på Horsens Kommunes Biblioteker, som jo afholder denne messe. Og i dag har jeg fået den kæmpe store fornøjelse at tale med dig, Dennis Jørgensen, om din nye bog og første bind i en ny serie, forstår jeg. Ja. Mand uden ansigt. Jeg var lige forbi, du var på scenen tidligere inde ved siden af, og der var jeg lige forbi og lyttede, og der min gode kollega Rebecca kunne fortælle, det havde jeg læst mig frem til, at det er jo 40 år siden, du debuterede. Ja. Der er jubilæum jo. Det er vildt. 81 kom. Kærlighed første hit. Ja. Og så er der jo sket meget siden, kan man sige. Så 2/3 af mit liv, der har jeg levet af at skrive bøger. Jamen det er jo helt vildt. Med takke til alle de læsere, som har givet læsten. Det er jo det, som jeg plejer at sige. Man er jo ikke mere forfatter, end at man kan skrive Shakespeare. Hvis der ikke er nogen, der gider læse det, så kan det være ligegyldigt. Det er jo det. Så det er jo simpelthen en gave at have fået det. At jeg kunne leve af det hele mit liv. Ja. Det er helt utroligt. Du var 20, det er ikke, fordi vi skal hænge fast i det, men du var 20 år, da du debuterede, så det er jo reelt det job, du har haft. Jeg fyldte 60 her i februar. Ja, tillykke med det også. Og så samtidig så havde jeg 40 års jubilæum her til sommer. Ja. Hvor den første kontrakt er skrevet, og så... Så er det gået utroligt. Derfra igennem mange forskellige genre, og... Altså, jeg læste mig frem til mere end 60 bøger, ikke? Jo. Og nogle tykkere end andre og sådan noget, vi har selv 10 stående derhjemme, vi nu læser højt med Bøvsedragen for vores egne børn, og jeg har jo selv læst der som barn. Det er jo helt vidunderligt at have en forfatter i Danmark, der simpelthen har sat så stor præg, tror jeg også, på mange af vores læsevaner. Og grunden til, at jeg lige hænger lidt fast i det her, det er, fordi den nye bog her, tænker jeg måske også, altså det her med genrerne, du har været igennem mange, nu har du skrevet voksenbøger de sidste 10 år? Ja, cirka. Altså den forrige serie med Roland Triel, som jo også var mit intro til krimi, den første bog startede med at skrive på i 2010, og så brugte jeg 4 år faktisk på at ligesom tune mig ind til, hvordan skulle den være, hvordan skulle hele universet være. Ja. Så i 2014, der kom så den første krimi for voksne. Ja. Og det er jo, som du siger, jeg er jo kendt for at skrive for børn og unge primært. Men efterhånden var der også en del, som så læste noget fantasy og noget gys og sådan noget. Som folk blev ældre og ældre, og så blev det pludselig anden generation. Så mange af dem, der er vokset op i mine bøger, de er jo så kommet med deres børn. Og så har sagt, vi læser dine bøger, Freddy-bøgerne, eller hvad det nu måtte være, men hvornår skriver du noget for min generation? Og det var sådan lige omkring det at tænke på, hvordan skal jeg lave et skifte? Ja. Fordi som jeg plejer at sige, man bliver jo aldrig færdiguddannet som forfatter, altså det, man kan forhåbentlig hele tiden lave noget nyt. Hvordan kan man sådan hæve overlæggeren for sig selv? Mm. Og der jeg altid synes, krimien var virkelig spændende, både sådan fortællemæssigt, men også, den har en masse gode ting, sådan man kan bruge med psykologi og det gode og det onde og alle de der klassiske ting. Ja. Der var krimien oplagt. Ja, og netop i måske også altså bygge videre på det univers, du var i forvejen, ikke? Ja, hvor det. Med gys i blodet, har jeg hørt, enten har du sagt det, eller er der andre, der har sagt det om dig? Jeg tog lidt af mine hårde biner med, nogle af de første bøger, hvor jeg lige skulle lære at skrue lidt ned. Ja. Og jeg tænker nemlig også, nu er vi ved at komme frem til faktisk mine pointe, men det er simpelthen, fordi så har vi været lidt mere altså bytunge krimier, end vi så lander i her nu. Ja. Ikke? Fordi vil du ikke prøve at fortælle om det setting, vi har i din nye bog her, Mand uden ansigt? Jo, altså udgangspunktet er, at jeg skulle ligesom finde nogle hovedpersoner, og der valgte jeg så 2 og prøvede at finde dem så forskellige som overhovedet muligt. Så jeg tænkte, jamen, det må jo så være en af hver køn, og hvis vi så også aldersmæssigt gør dem forskellige, så... er Rudi Lehmann, som er den ældste, han er kommissær i Flensborg,
Han er de der 61 år, og så er der Lykke Tejt, som er efterforskningsleder, og der er hun på politigården i København. Og hun er 34, så de kunne stort set være far og datter. Og de bliver sådan lynhurtigt et team, de bliver sat sammen, fordi der bliver fundet et lig nede i Vadehavet, sådan lige på grænsen mellem Danmark og Tyskland. Det er også en god undskyldning til at sætte to forskellige politietater sammen. Og så kan man sige, jamen, hvorfor sætter man ikke det lokale politi til det? Jamen, det var så fordi, da bogen starter, der er der et år tidligere sket, det er der forsvundet en lille pige i området, fra det samme sted som livet, da livet var i live, boede i den by. Og der kunne politiet ikke finde ud af altid at tænke, at nu må vi have nogle stærkere kræfter på banen. Og der vælger de så at sende Lykke fra politigården og Rudi fra Flensborg. Fordi det er som sagt lige grænselandet, og det viser sig så, at en ting er, der bliver fundet det her lige, men der er som sagt andre ting og flere ting, der breder sig efterhånden, som de kommer ned i sagen. Ja, ja, fordi man kan sige, der er jo både et lig, der bliver fundet, og det starter bogen med ude på vaden, ude i Vadehavet, ja. Hvor der er en lærer, en folkeskolelærer, der er ude og kigge på fugle, ja. Og få naturen, og så har han en elev med, som han tit har med, en naturinteresseret elev, og de bliver fanget af tåge, ja. Og af det her. Hvis man kommer lidt ved Vadehavet, så ved man, at det farligste i verden, det er at blive fanget af det der vand, der sådan lukker ind. Ikke? Fordi så tidevandet, der kommer. Og vores lærer her kan ikke finde drengen, han har taget med ud, og som han jo har ansvaret for her, og han kan høre ham et eller andet sted. Ja. Men du leger jo med naturen også her, ikke? Fordi vi har tågen, jo. Som... Den spiller en meget stor rolle. Altså jeg tænkte, det kunne være sjovt at, i det her, som er det introducerende bind, og ligesom få naturen noget mere med. Altså det ligger så lidt op den der Nordic Noir-tradition, man ser fra svenske krimier og islandske, hvor de har de der store øde vidder. Det har vi jo ikke så meget i Danmark, men så tænkte jeg, lidt har vi jo. Og der er Vadehavet jo et oplagt sted. Og så har det altid fascineret med det der med tidvandet. Altså det der, man kan ikke stoppe det. Så hvordan kan man bruge det til en historie? Og som du siger, naturens kræfter spiller en rolle. Så pludselig kommer der tåge også. Og hvis du først bliver fanget der, og så ovenkøbet finder det lige, altså, så er det jo ikke situationen bedre. Så hvordan håndterer man det? Og det var sådan ligesom også udgangspunkt i delen til selve starten på plottet. Ja. Ligesom den skulle starte med det der. Og så finde ud af, hvem er det, der er gravet, og hvorfor er det sket? Ja, og hele det her, det ligger jo også i titlen, ikke? Altså, der er noget dækker for et ansigt, ikke? Og noget tågen dækker måske også for, hvad man egentlig ser, ikke? Altså, så er der nogen, der har været vidner til det her lige, og dem sker der også nogle ting med og sådan noget. Men når vi så begynder at finde ud af, jamen, altså, når nogen skal fortælle, hvad er det egentlig, der foregår, man ved det ikke rigtigt, fordi bliver ting forstørret i tåge, eller bliver det formindsket, bliver det væk, bliver det tættere på, bliver det længere væk, det er sådan en dyne, man kravler ind i, ikke? Som virkelig kan noget, og hvor man også kan mærke, at du kan også noget med det her suspense, ikke? Jo, men jeg prøvede at presse situationen sådan, så meget jeg kunne, og som sagt sker det med tidevandet og tågen, og så finder jeg det lige, og så, mens vi står, hvad skal vi gøre? Jamen, så Gud hjælpe mig, så kommer der en eller anden ud af tågen, og slår læreren ned, og da han vågner boblende i tidevandet, eller når så at slippe ind, jamen så er drengen væk, og tror politiet på det, og som sagt, der er tidligere forsvundet en 6-årig pige i det samme område, så han har et forklaringsproblem, men vi ved jo, at det er jo rigtigt nok, at det er det, der er sket. Så det er sådan det, der yderligere sætter historien på. Jeg sætter historien i gang, og måske også det, der gør, at der skal hentes politi ind udefra, ikke? Det er det at der ikke, også er altså en kidnapningssag i det, ikke? Jo. Og netop et barn mere, ja, der de er forsvundet. Ja, ved ikke, hvad der skete med den her pige, og der er ikke nogen spor for det, umiddelbart. Nej. Så kommer vi ind i den her lille by, og jeg er ret vild med, at her og Rudi kommer i en... sådan en autocamper, som fra Tyskland, og skal være med, og den her ældre... Ja, men altså, han er i hvert fald ældre end Lykke, ikke? En mand på 60, du må godt sige. Han er i hvert fald ældre end dem på 30, ikke? Det er ikke sart.
og en erfaren politimand er rolig også, ikke? Altså, ja. han kommer med en masse ro og en masse humor og en masse sådan lidt, man får også lyst til at kramme ham, ikke? Og det går Lykke egentlig også. Ja. Ja. Det kan vi måske vende tilbage til, og hun har også noget, som gør, at det kan være rart at møde ham, faktisk. Ja. Og så kommer han, Gud hjælp, med en autocamper. Og man tænker, super. Ja. Ikke? Og det, der så viser sig, det er, at han har jo, altså sådan, det er sådan lidt en rejseholdsbus, ja, han har en, fået. Jeg ved ikke, om den eksisterer i virkeligheden, men det er sådan en, han har lånt af tysk politi, som de bruger til forskellige ting, forskellige aktioner, så tænker jeg, det kunne være sjovt, hvis han ligesom boede i den. Mm. Sådan, så da de senere indlogerer sig i det lokale område, på den lokale kro i den her by, hvor meget historien foregår, så bor Lykke på hotellet, og han sover ude i camperen der. Men den får også en funktion, når de skal transportere sig rundt, og så den spiller faktisk en Den spiller ret faktisk en ret væsentlig rolle, og der er ret tidligt i bogen, og jeg kan ikke huske, om det er første gang, de kører. Jeg tror, det er, da de skal til Kronen første gang, men de kommer ligesom ind i den her Melum, fiktive by, som kunne have været Højer, eller noget, der minder om, ikke? Sådan stoltesmæssigt. Og kommer kørende ind, og så kommer de, og jeg mener ikke, det er byskiltet, det er et skilt før, og jeg kan simpelthen ikke huske, om det er sådan et, hvor der står, hvor hurtigt man må køre, eller sådan noget, men der er skudt i. Der er bare skudt huller. Der er skudt huller i. Der er nogen, der har taget en shotgun, okay, den her by, hvad foregår der her? Og altså, det, der så cirka står deromkring, det er, at der kommer en fremmede til byen, og det er aldrig noget godt tegn. Nej. Og så er vi også ligesom i gang, ikke? Altså, fordi det er næsten det er ikke en western, det der. Men det er næsten western sådan en western start, og de er rykket vest på herud, og det er sådan lidt for Lykke i hvert fald meget langt væk fra København. Og de indlucerer sig jo så på Kroen, ikke, som også spiller en ret væsentlig rolle. Vores lig er også fremmed i byen, ikke? Og skolelæreren her har fundet en kæreste, der er fra byen, og de er flyttet tilbage, og han har også kunne finde sig. Hvad er der med den her fremmede? Hvad er der med de fremmede, der kommer til den her by? Jamen, der er mere den, der skulle ligesom skabe sådan den der lidt mørke, negative stemning. Det viser sig jo så sådan. Sådan er det jo ikke i virkeligheden, men det er ligesom det, der skulle bakke dig op. Og så da jeg så skulle finde på den her by, så tænker jeg, hvis jeg nu er to Højer, og så sådan, så vil jeg få hele Højer på nakken, ikke? Fordi vi siger, jamen, sådan er vi jo ikke i Højer, og selvfølgelig er det ikke det. Så det er jo sådan en blanding af. Jeg lægger sådan lidt af Lykkes eller storkøbenhavnerens eller storbymenneskets fordom om, hvordan det er ude på landet, lægger jeg ind i der. Og det viser sig så, at det er jo helt anderledes. Det er den ene ting ved det der, at ligesom lave en fiktiv by frem for at bruge en specifik. Den anden er så det, at man ligesom, der skulle være en række forskellige locations, ting, som jeg skulle bruge til at fortælle det ene og det andet. Altså Kroen ligger der lige syd for, lige inden man køber. Og det er jo meget mere, det er frit stillet, fordi hvis det er en fiktiv by, så kan jeg placere tingene, hvor jeg vil. Hvorimod, hvis det er i Højer, så skal jeg sgu vide, at kirken ligger der. Ja. Ellers så dur det ikke. Så vil der jo være nogen, der kommer fra Højer og siger, det passer jo ikke. Nej. Så man er ret frit stillet på den måde også. Så det er også godt. Ja, nemlig. Og så kan jeg jo så, uden at afsløre for meget, fortælle, at du bliver ved med at arbejde i det her med naturen og elementerne, ikke? For det regner ret. Altså, vi er i oktober måned. Ja, ikke? Og det er sådan noget efterår, og det er regnvejr. Ja, der er også en anden situation, hvor der er en dreng, der kommer ud for nogle ting, som altså, han er virkelig i knibe, og det bliver mørkt hurtigt, det er koldt, og det er efterår, og du skal holde dig varm. Og der er sådan en række ting. Altså, naturen er sådan en modstander, en modspiller der. Ja. Og den kan være truende på mange måder. Pludselig man står i en situation, som du siger, ligesom man bliver overrasket af tidvandet. Ja. Og så tænker man, hvad gør jeg nu her, ikke? Altså, der skal respekt for naturen også. Ja, nemlig, og du har nemlig nogle fede observationer netop med byen, der er placeret på en måde, og naturen, der gør noget, så vi bliver ved med at blive ført bag om lyset. Og man så, altså, at du bliver ved med at holde os fast som læser, netop fordi at du har fået det hele til at spille så godt sammen. Og nu så skal vi ikke tale mere om det, fordi så tror jeg, vi kommer til måske at tale for meget om det. Eller du må gerne selvfølgelig sige noget til det, men jeg synes, det er et fedt greb at både sætte bygninger og natur og lys og mørke og sådan noget sammen. Og der er den der fordel, at jeg kan iscenesætte det, når det ligesom er fiktivt, frem for at jeg skal ligesom holde mig til, jamen, det ligger ikke der. Altså, netop fedt skrevet, synes jeg, i det. Altså, det fungerer. Vildt godt. Et af emnerne i bogen er pædofili. Ja. Og det er jo aldrig rart, tænker jeg, men hvordan researcher man til sådan noget? Altså det er jo ikke,
Vi er jo ikke med i, i akter. Også. Altså, det er slet ikke på den måde, vel? Men altså, man, der er en pædofil, tidligere pædofil masse forbrydere i Nordjylland, der faktisk også spiller et, en rolle i det, ikke? Så, og det kommer sådan ind. Men hvordan, altså, kan det blive for dystert nogle gange at researche? Jamen, altså, der er det netop, altså, når det er sådan et ømtåligt emne, som det er her, så skal man, synes jeg, bruge det der, der hedder less is more. Det vil sige, jeg starter med at antyde nogle ting, og så skal læserens fantasi, altså læseren kan sagtens forstå, hvad der menes ved at bare antyde nogle få ting. Fordi det bliver også, altså det bliver mere uhyggeligt end det er i forvejen, og det giver altså en stemning. Det er jo også, det er jo en del af krimins anatomi. Det er jo det, det er jo, altså det er jo ikke sjove ting, jeg arbejder med her. Det er jo virkelig ubehagelige ting. Det er drab, det er pædofili, det er altså det er voldsomme ting. Men det kan man godt fortælle på en måde sådan, så det forhåbentlig også for læseren giver en sådan en mere intens oplevelse, når man kun antyder det. Altså ligesom sætter det i gang, og så får man ligesom, må man selv arbejde videre med det. Ikke? Ja. Og man kan sige, at i den her, det tema, i den fortælling, der ligger jo også hele den, du var så lidt inde på det i starten, altså hele den her psykologiske del af det. Ikke? Ja, altså, helt klart. Vi møder en, de er inde og afhører en pædofil på et tidspunkt, og den der, man får næsten sådan Hannibal Lecter associationer. Det er min lokale Hannibal Lecter. Ja, nemlig. Men det er jo sådan en del af det, som forfatter, at det er sjovt nogle gange at lave nogle, emnet er ikke sjovt, men det er sjovt at lave nogle figurer, som er, altså skurke, det er jo altid sjovere end helte. Det er jo ligesom på film, ikke? Jo. Altså, der er sgu ikke nogen, der gider at spille helt, vel? Altså, det er jo sjovt at spille Darth Vader, eller spille Hannibal Lecter, fordi det er den udfordring i det. Altså, vi er jo alle sammen frastødt af det, men vi er også tiltrukket af det. Altså, det er jo de der mørke sider, og det er jo også det, krimien kan. Det er jo det der med at arbejde. Der er ikke nogen, der kun er gode, eller kun er onde. Vi har sådan lidt af det alt sammen, lidt af hvert i os alle sammen. Og det er jo det krimien også kan spille på. Ja. Og nogen ved man så ikke præcis, hvor man har. Også at man kan bruge det som overraskelsesmoment, at man tænker, om ham der, han er god nok, så viser, oh shit, det var sgu skurken, ikke? Så det er også det, jeg synes, at krimien, den kan nogle ting der. Kan man, altså nu her, hvor det er første bog i en ny serie, kan der også være noget i det der med at lægge nogle ting ud, som jeg, altså jeg har en fornemmelse af, at der er nogle ting, der kan i hvert fald blive taget op senere. Og hvis vi vender tilbage til vores to nye hovedpersoner, Rudi og Lykke her, altså de kommer begge to med en ret tung bagage, helt vidt forskellige bagage, men med noget, de har noget med sig begge to. Og der tænker jeg også på, altså måske også det her med god og ond og sådan noget, altså du kan godt lægge nogle spor ud, hvor man kan måske blive i tvivl, måske ikke lige med de to, men med nogle af de andre karakterer på Politigården i København og sådan noget. Altså nogle af dem kan måske blive onde senere, eller blive gode. Altså er der noget lækkert ved at vide, det her det er ikke den eneste bog, så du har lov til at... Der er en fordel i det, at man siger, okay, ham der kan jeg bruge til, det tænker jeg sgu nok ikke over det. Han kan ligge, eller også kan lade være, hvis det viser sig, at historien ikke udvikler sig i den retning. Ja. Og som du siger, både Lykke og Rudi, de har nogle, jeg vil ikke kalde det skeletter i skabet, men de har altså noget tung i deres bagland, i deres tidligere del af deres liv, som de på hver deres måde ligesom prøver at skal bearbejde eller leve med. Og det gør de sådan, der igen prøver jeg også at gøre dem meget forskellige. Rudi, han er sådan den glade, udadvendte, tilsyneladende. Han er sådan det, der spidser det af med en joke. Hvor Lykke måske er den mere introverte i virkeligheden. Og det synes jeg også, det er måske også derfor, de ligesom, at hun, hvad skal vi sige, falder for ham i gåseren. Altså det bliver ikke et forhold, men der bliver sådan det der far-datter forhold, noget, der ligner et venskab allerede fra den første bog. Ja. Så de bliver sådan meget sammentømret team. Ja. Og de har jo løftet sløret lidt, inden vi gik på scenen, da vi lige mødte hinanden tidligere, fordi de har sådan en ting, det er jo en mørk bog, og det regner hele tiden, og det er mørkt udenfor og sådan noget. Men der er nogle steder, hvor der er helle. Og det er, når de spiser på kroen. Og det er en god, de får god dansk mad på den kro, altså. Ikke? Og det dvæler du lidt ved hver gang, at de får karbonader, og de får noget stude, hvidkød, og du får...
Men det er ret... altså, jeg synes, det er dejligt, at man bliver sådan lidt sulten hele oven i de her lig, der så også er der. Det er kun, når man skal om foråret og kigger på fugle, så går jeg ned på det lokale, og der spiser man alle de her gode ting med sovs, så man ikke får så meget mere. Så, jo, men det er jo også sådan en... Det er igen det der ligesom med humor, det er lidt ligesom en ventil. Altså, det, der skal også lige være nogle passager, hvor vi slapper lidt af, og de snakker måske også lidt privat og sådan noget. Nemlig, og det er jo der, hvor vi så har en fornemmelse af, at der også skal komme en fremtid for de to personer her sammen. Ja, ikke? Fordi de får faktisk nogle rigtig gode snakker, og den ene, man kan sige, den ene meget dybe snak sker så også over nogle øl og en aften og lige sådan noget. Ikke? Altså, de har jo også noget tid. Så der opstår hurtigt en fortrolighed, og det er det jo i politiet. Altså, det er jo, som vi har hørt tidligere, altså det der med, at det ikke er altid, man sidder i en bil og skygger nogen, og så, der kommer de ud 10 minutter efter, sidder den hele nat og glor, der sker en pind, ikke? Og så man skygger det, eller overvåger et hus, men det kan man jo ikke gøre, hverken på film eller en bog, så bliver det kedeligt, ikke? Så man er nødt til at klippe og tilpasse det. Ja. Vi er ikke helt færdige nu, men jeg er lige nødt til at prøve at se, om jeg kan komme frem uden at tage mikrofonen af mig selv, fordi, du har længere arme end mig. Hvis vi lige springer lidt i det, men jeg synes bare lige, vi skal have tid til at vise. Det er en flot bog, det her. Jamen, det, det synes jeg. Det er en flot forside, og der bliver nikket derude. Så skal man til at læse, og så sådan en som jeg gør sådan her. Det gør jeg også. Og så bliver jeg helt begejstret, for der sker det her. Og hvis man sidder lidt langt væk, så er det en cigariske. Det er en cigarkasse. Ja. Et nedgravet lig, en forsvunden dreng, en mand uden ansigt, står der på den, og så står der Sin Cara. Og det er jo bare, så står der også dit navn, der står det i Politikens Forlag, og der står det en krimi. Altså, der er bagsideteksten også. Gud, det har jeg slet ikke set, jeg har bare. Så står der bagsideteksten også. Ja. Det gør der da også. Så der er jo en ekstra bog indeni. Ja. Har du haft noget at sige her, eller altså, har du noget at gøre med indpakningen? Ja, helt klart. Altså, det er jo Politikens Forlag, der har udgivet den her. Det er jo min første bog på Politikens Forlag. Ja. Så de synes, der skulle gøres noget ekstra ud af det, og det var jeg jo helt med på. Så jeg har sammen med min redaktør, Anders, vi har simpelthen siddet og diskuteret, hvad skulle der være udenpå. Og det er jo ikke tilfældigt, at det er en cigariske, men det finder man det ud af, finder man når man ud læser af. Bogen. Ja. Så det, der gjorde en del ud af, at jeg er super glad for resultatet, jeg synes, det er så fedt. Fordi der er mange, der ikke har opdaget det. Altså, det er jo ikke alt, det er meget forskelligt. Det første, jeg gør, når jeg kører en ny bog, det er at pille smudsomslaget af, og så se, hvordan ser bogen ud. Ja. Men det er jo ikke alle, der gør det, så der er nogen, der pludselig sådan, hov, hvad er det, ikke? Jo. Der var noget inde under. Det synes jeg. Jo, og det får jo sådan lidt kinderæg-effekt. Jamen, der også er sådan, ikke, at man bliver helt virkelig endnu mere glad, når man så kommer altså, derhen. Så det har simpelthen en betydning. Ja. Jeg ville simpelthen bare lige vise det, fordi det jeg synes, fedt, det er så fedt, jamen, fed en feature. Kan du løfte, 2 minutter har vi cirka tilbage, kan du løfte lidt, altså fremtiden, skriver du på en ny? Helt, er du i gang? Hvor langt er vi? Langt inde i bind 2. Dejligt. Med Rudi og Lykke, og jeg kan ikke røbe ret meget om det. Det eneste, jeg kan sige, og det tror jeg ligger ret fast, eller det ligger fast, det er, at Lykke bliver sendt til Tyskland for at hjælpe Rudi. Åh ja, selvfølgelig. Dernede. Ja. Og det foregår rundt omkring i Nordtyskland. Ikke et sted, men flere forskellige steder. Så vi har autocamperen med igen? Det ved jeg sgu ikke. Det må vi se. Men det er i hvert fald Rudi og Lykke, og deres gode forhold fortsætter, og der sker nogle andre ting, og Lykke kommer til at hilse på hans hustru. Og så ja, det er meningen, at den skal klart fortsætte med en ny selvstændig historie, men med de to hovedpersoner. Så her er 60 plus bøger efter. Ja. Senere. Ja. Der kan du stadig finde på nye. Altså, det kan jeg jo læse i den der, men du bliver ved. Altså, jeg har ikke mødt muren endnu. Det er også noget, man hører om i maratonløb, men jeg har ikke mødt den endnu, og det er jeg jo super glad for. Altså, jeg plejer at sige det der, at idéer avler idéer. Mm. Og jeg tror, når man sidder og gør det så længe, som jeg har gjort det, så... Jeg tror, forfatter er meget forskelligt. Der er nogen, der ligesom har én bog i sig, og det er tit sådan deres eget liv, de fortæller om. Og så er der nogen, der bare bliver ved, men altså, jeg er jo håbløs bagud. Jeg læser jo Stephen King, og han kommer med 3 bøger om året, så det er jo, jeg er jo en doven Lars i forhold til. Men
Men det er sjovt, ja, og indtil videre kan jeg blive ved, så længe der er nogen, der gider læse. Der gider læse, og så længe tænker jeg også, at det er sjovt. Og det, og det lader det til, at det er det. Det er det. Altså, det er jo en fornøjelse at bygge de der universer op, og figurerne, og man lærer dem selv at kende. Det er også derfor, det er svært at slippe. Nu som med Triel for eksempel, der kom 6 tykke bind, og så pludselig, nå, det var det, ikke? Ja. Så kan det, man så nemt er det heller ikke. Nej, det kan jeg forestille mig. Jeg kan varmt anbefale, hvis man ikke har læst den endnu. Lidt, må man have lov at sige lidt mere traditionel krimi end, end tidligere, ikke? Altså, virkelig god. Jeg åd den på 2 dage, hvor jeg lå hjemme om aftenen og læste, og havde ikke tid til hverken at gå i seng eller rigtig spise aftensmad. Men jeg fik også mad ind på kronen der, så, så fedt jo. Tusind tak for nu. Og tak. Du går ned og signerer i, går du jeg i magasinet? Jeg signerer hernede over på politikens stand. Ja, på politikens stand her efterfølgende. Ja. Tak skal du have, Jens. Selv tak.